gange a i x1, og ellers så kalder man det for y2 er lige med b gange a i x2. Ja, men vi skal jo finde a og b, og så er vi nødt til at dividere ligningerne med hinanden. Og da det andet punkt for det meste er altid det største, så putter vi det øverst i vores ligning. Og derfor kommer det til at hedde y2 divideret med y1 er lige med b gange a opløftet x2 divideret med b gange a opløftet x1. Og det er altså lige med a opløftet x2 minus x1. Det er de gode med hinanden. Vi vil gerne finde a, som sagt, så vi isolerer a og tager den x2 minus x1 med rod. Og det kommer så til at se ud som sådan her. x2 minus x1 rod af y2 er lige med y1. Og vi kan finde ud af, at u2 lige med y1 er det samme som det der, så derfor kommer det til at hedde x2 minus x1 rod af a opløftet x2 minus x1. Og det omvendte er opløftet, det er rod, så derfor kan de to ud med hinanden, og tilbage har vi a. Det vil altså sige, a er lige med x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Så har vi så fundet a, nu vil vi gerne finde b, og det gør vi ved at bruge denne her formel, som var forskriften for eksponentiel vækst. Så den kommer til at hedde y1 er lige med b gange a i x1, men så er det, at vi skal finde b, så derfor så isolerer vi b, og det modsatte er gange, det er dividere, så det kommer til at hedde y1 divideret med a i x1, og det er så lige med b.